Hej YouTube. Velkommen. I dag der skal jeg lave sådan en lidt speciel video, fordi jeg så for nogle dage siden, der jeg tror det var sidste uge, jeg bare ikke tænkte mig til at lave en video. Det er en special, en 23 sub special, altså i den her situation her, det skal jeg have på den her skin. Jeg kan nok komme til at se det så meget, men jeg prøver at tage mig så meget sammen, jeg kan. Jeg har bare ikke taget mig sammen til at lave dem flere gange. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak for de 23 subs. Ja. Så ja, lad os bare få gang med det. Så vi ses lige. Ja. Ja. Så er det sgu blevet tid. Det er noget på. Og godt ikke kun én gang. Jeg kan nok ikke se det, men der er noget på. Oh shit, man. Nå, jeg må gøre det. Jeg gør det sådan. Jeg ved ikke, jeg gør det måske 5 gange. Jeg ved det ikke. 10 måske. Når jeg er under 30 subs, så laver jeg det 10 gange. Lad os lave nok noget andet. Skriv, hvad jeg skal gøre til min 30 sub special. Hvis jeg nogen kan sige, når de 30, men det er jeg sikker på, at jeg gør. Fordi jeg så sidder. Okay. 3, 2, 1! Og prøv at hugge nu, for jeg ikke bevæger mig. Det værste er, at jeg skal gøre det 3 gange til, mand. Hvor det ulykker. Okay, så skal det den her gang. Det er sgu svært. Altså, det er lidt svært, at man skal gøre det sådan, jeg skal gøre det sådan 2 gange. Nej, jeg skulle gøre det. Jeg skulle gøre det 1-2. Nej. Okay, se. 1, 2, 3, 4, 5. Så skal jeg så lige gøre det 3 gange til. GG. Og den sidste, der tager jeg en kæmpe en. 3, 2, 1. Nu må jeg slet ikke prøve at bevæge. Gunk. Nå. Ja, så er det 2 gange til. Det her, det bliver den sidste, hvor jeg kun bruger den her lille en. Og så skal jeg tage kæmpe en bagefter. Jeg håber så lige nyder det. Og jeg nyder det i hvert fald ikke. Hvor du nyder. Se mig gøre det her, for det er sgu ikke så tit, at jeg er begyndt at lave specials. Det er begyndt at lave. Tre. Ej, det var så fucking ulækkert. Ej, jeg skal ned. Aha. Holy shit. Fucking blevet tid til den her. Den her store. Og det skal jeg så putte det her om på. Så ulækkert. Nå, så klipper jeg lige, når jeg putter det på, og så smager igen. Hej. Den store. Helt vildt. Kom til at græde. Okay. Jeg prøver. Ej, det var så ulækkert. Tre. Det var den her video YouTube. Jeg håber virkelig du nåede den, fordi altså det er pisse ulækkert og sådan noget, så
Jeg håber, hvis I kan lide videoen og vil have flere, så må I meget gerne subscribe, like, hvis I synes, hvis I vil like, det betyder mig rigtig meget for mig. Og subscribe, så kommer jeg selvfølgelig 30 special. Jeg er selvfølgelig klammer nu. Ja. Og skriv en kommentar, så vil jeg blive glad. Jeg håber, at I nåede videoen. Vi ses.